Velkommen til websmagning.dk. I dag der skal vi smage vine fra Solarix Wines. De står klar her, og vi glæder os til at gennemgå vinene sammen med nogle vineksperter, så man kan sidde hjemme hos sig selv og faktisk se den her optagelse på sin computer, samtidig med at vineksperterne udtaler sig om vinen. Det er hele konceptet ved websmagning.dk, og vi ønsker jer en god fornøjelse. Underlig lyd. Skønt. Klukken er en flaske papir. Skål. Den er god i næsen. Ja, sikkert også i munden. Ja. Ja. Det er Italien, når det er bedst. Og vi skal til Toskana nu. Jeg kommer en del i Rom, og jeg har en del vinvenner i Rom. Og de kalder Toskana for Italiens vinhjerte. Og det betyder selvfølgelig, at de dråber, der kommer fra Toskana-området, det er nok noget af det bedste overhovedet. Jeg holder meget af italiensk vin. Italien er det land i verden, der producerer mest vin overhovedet. Mange tror, det er Frankrig eller Spanien. Det er det ikke. Det er Italien. Alle regioner i Italien producerer hver deres vin. Det er jo sådan, at i Frankrig og Spanien der er det sådan begrænsede områder, men når man kommer til Italien, så hver region har vin. Enhver italiener med respekt for sig selv har altid nogle vinstokke ude i baghaven. Men altså det her, det er altså Toskana, Italiens vinhjerte. Og den kommer fra Montalcino-distriktet, som ligger omkring Montalcino-bjerget. Og den kommer fra en fantastisk dejlig producent, som du vil fortælle om. Ja. Fenty er familieejet, mor, far og et par døtre. Egentlig i starten vel nok mest interesseret i deres 8.500 oliventræer, som de er ret gode til at passe. Men de har saftsuseme også forstået, sproget, at lave noget rigtig god vin. Det gør de på Sangiovese. Det er jo sjovt, når man kommer til Italien, fordi vinplanterne og oliventræerne, de trives vældig godt side om side. Ja, det hænger vel også sammen med gastronomien og det, man følger op med. Ikke? Altså, det er jo sammenhængende. Og her der har vi Toskanas hoveddrue nummer 1 er jo Sangiovese. Det er også den, der er hoveddruen i en anden af Toskanas store vine, nemlig Chianti. Men her har vi så en særlig klon af Sangiovese Grosso-druen, som den hedder. Den hedder Brunello, eller kaldes Brunello, når den dyrkes i Montalcino-området. Ja. Og det gør jo, at her har vi vin med fløjelsblød identitet, tæthed, elegance osv. 24 måneder lagret på fransk egetræ, håndplukket og sorteret. De er flere gange igennem vinmarkerne for at plukke først de rigtige drueklaser, som de bringer ind i små kurve, 15 kilo ad gangen, for at druerne ikke skal mase hinanden og ødelægge hinanden. Her har vi topkvaliteten, og det er allerbedst, hvor folk står ved et sorteringsbord og sorterer de dårlige druer fra, så kun de bedste druer går i vinen. En lang tid skæring, og så som sagt 24 måneder på fransk egetræsfad, og så sidder vi med noget rigtig god vin her. Og altså til seerne kan vi sige, at det her mærke kendetegn, det hedder en DOCG-vin, som er den højeste klassifikation dernede. Og når man ser det her, så ved man, så er det en topvin. Man ved producenten, man kender markens placering, man ved, hvordan de tynder deres druer ud, man ved, hvor gamle stokken er. Det er et kvalitetsmærke for de gode, store vine nede fra Toskana. Det kan man være sikker på. Og her der har vi skovbær, sådan lidt jordbærpræg, men samtidig også noget solbær og noget. Altså i det hele taget tætte, mørke bær, nogle sorte kirsebær og så videre går ind i smagen. Det er en kompleks smag. Ja, det er det. Og samtidig også, det lyder skægt, når man siger, at den smager af bitter chokolade. Men det er fordi, den har lige den der edge, der gør, at det ikke bliver saftevandsagtigt eller marmeladeagtigt, men der er en lille smule bitterhed, ligesom når man tager en bid af et stykke mørk chokolade. Og når man taler om, hvad vinen passer til her, jamen så må man sige, at vi er jo klart over de kraftige madretter. Og vi ved også, at dernede er trøffelretter, og så som vi har fået nede i området. Har været skønt, fantastisk. Altså, at der er jo så meget god mad, altså man kan sagtens bruge den her vin.
Den skal på karaffel. Ja, den skal have partiet. ja. Men det sjove ved italiensk vin, ikke generelt, men meget italiensk vin, det har den her lidt bitre eftersmag. Den har lige snærpet, ikke? Ja. Som man ikke finder for eksempel i meget oversøisk vin, og heller ikke i fransk og spansk. Altså, Italien har helt deres egen vinsmag, og har altid haft det. Ja, også lidt krydderurt og sådan lidt, ikke? Altså, det er virkelig godt, men det er jo nok det, der gør, at italiensk vin har så mange fans. Det er jo det, men altså Italien har jo mange fans. Italienske møbler, italiensk tøj, italiensk mad, ikke? Alt er jo så italienificeret for øjeblikket. Men altså med rette, når det drejer sig om den her vin fra Toscana, den er fantastisk. Skål! Skål!